Det vi skal have nu, det er næste input fra KIRP, hvor at, der vil blive en virtuel rundvisning på KIRPs hjemmeside, og det bliver ved Palle Mark og Henrik Prins. Og så er det egentlig jer, der har ordet fra nu af, og det er det næste kvarter, hvor at de vil sørge for at vise os rundt på hjemmesiden. Yes. Ja, men vi starter lige med at dele en PowerPoint. Sådan der. Sådan, ja. Jamen, velkommen til den her session, og I er lægefaglige konsulenter i KIRP, og vi vil på 15 minutter prøve at guide jer igennem det her. Og der er en ting, I skal huske fra de her 15 minutter, det er, at kirp.dk, den er blevet rigtig, rigtig brugervenlig, og den er nu lavet til dig og din klynge. Det er den eneste ting, vi godt vil have, at I skal huske. KIRP.dk, som den er nu, den tager udgangspunkt i det at være læge og klyngekoordinator. Den har data fra praksis og fra klyngerne. Den har en guide til de virtuelle klyngemøder. Den har en motor, hvor man kan lave sin egen klyngepakke. Og så har den også et cockpit til dig som klyngekoordinator. Og så arbejder vi også rigtig, rigtig hårdt på det her med klyngepakker, som bliver plug and play. Og det er det, som vi vil prøve at guide jer igennem nu, det her i de næste 12 minutter. Ja. Og så vil jeg prøve at få jer lidt med her, og så skal vi se her. Jeg skal lige have en anden på her. Okay, sådan der. Nu er I faktisk på KIRPs nye hjemmeside, og det her, det er måske det, jeg har glædet mig allermest til at fortælle om i dag. Altså, spritny hjemmeside, den blev uploadet kl. 2 i nat, fordi vi ikke kunne få cookies til at virke. Altså, vi er ret stolte af det her. Det fede ved den her hjemmeside, det er altså, at den tager faktisk udgangspunkt i, hvordan du som praktiserende læge, og hvordan du som klyngemedlem eller klyngekoordinator har brug for KIRP, og den tager udgangspunkt i, hvordan vi bedst kan hjælpe jer ude i klyngerne. Palle har lavet en del interviews med forskellige praktiserende læger og klyngekoordinatorer, og vi har på baggrund af de her interviews simpelthen bygget hjemmesiden op, så den gerne intuitivt skulle fungere på en måde, så det giver bedst mulig mening for jer som klyngekoordinatorer, men også jer som praktiserende læger som praksis. Så det er helt nyt, og den er gået live. Der er nogle små hjørner i hjemmesiden, som ikke helt virker endnu, og det er bare sådan, det er, når man arbejder til kl. 2 om natten. Men vi har bare i KIRP virkelig stået på hovedet for at få den klar til i dag, fordi vi vil så gerne have, at I skal have det her med hjem. Opfordringen er, at I her, nu er det jo fredag i dag, i løbet af weekenden på et tidspunkt finder et glas rødvin eller en kop kaffe, og så sætter jeg ned og dykker ned i den her hjemmeside og undersøger den lidt mere i detaljer, fordi det er klart, når vi har så relativt kort tid, som vi har i dag til at præsentere den, så kan vi ikke gå i alle detaljer med den. Der blev spurgt i chatten tidligere til Flemming, og også nu her, kunne der være nogle spørgsmål til os, og det kommer til at foregå på den måde, at når vi er ved at runde dagen af, så bliver det, der hedder åben konsultation, hvor Palle og Flemming og jeg er til rådighed, og man kan få lov at nørde og stille spørgsmål til os, og så har vi god tid til at snakke med jer omkring de spørgsmål, der nu kunne komme. Hvis vi nu starter på hjemmesidens forside her, jamen, så er det bare så enkelt, at man kan gå til KIRPs hjemmeside og sige, nu er det min praksis, eller nu er det min klynge, eller nu er det nyheder, jeg interesserer mig for. I dag så er vi jo klyngekoordinatorer og bestyrelsesmedlemmer samlet, og derfor så går jeg ind og vælger min klynge. Og når jeg går ind i min klynge, så kan jeg vælge, om jeg går ind som klyngemedlem eller som klyngekoordinator og bestyrelsesmedlem. Og i dag så er vi klyngekoordinatorer og bestyrelsesmedlemmer, så derfor så går vi ind som klyngekoordinator og bestyrelsesmedlem. Så nu er vi inde i det område, hvor der ligesom ligger nogle pakker til jer, eller nogle værktøjer, som I kan bruge, og som gerne skal understøtte jeres arbejde i klyngerne. I kan se heroppe i højre hjørne, at jeg er logget på. Nu står der Læge hos Nord, det er fordi jeg er praktiserende læge hos Nord, jeg er logget på med min sundhedsfaglige NemID. Og det er jeg, fordi nogle af de her ting, der ligger på den her side, de er lukket bag sundhedsfaglig NemID. Tanken er her, at man kan gå ind til min klynge, se og redigere oplysninger fra din klynge. Der kan man gå ind som
klyngekoordinator eller bestyrelsesmedlem og kigge på klyngens dokumenter, og man kan klikke på vedtægter og forskellige ting, og ligesom administrere klyngen herinde. Det er ligesom det første step. Det næste step herinde, det er, at vi gerne vil lave en form for cockpit, altså hvor man ligesom kan planlægge og organisere klyngemøder, så man kan skrive en mail til alle klyngemedlemmerne. Man kan få feedback, og man kan uploade dokumenter, der relaterer til klyngemøder herinde. Det er sådan det, der kommer som næste funktionalitet inde i det, vi sådan tænker som en form for cockpit som klyngekoordinator. Man kan også gå ind og se klyngens data. Der findes faktisk på KIRPs hjemmeside en del data fra klyngerne. Vi har AKKP-data både for kol og diabetes. Vi har også henvisningsmønstre i praksis. Nu vil jeg lige gå ind og vise jer det, der hedder AKKP-data. Og det andet, det kan I så gå ind og kigge på et andet tidspunkt. Men hvis man går ind her, så kan man se, for det første, så kan jeg se data fra min praksis, og de AKKP-data, der er for min praksis. Og så kan jeg også gå ind her og se data fra klyngen. Det her, det er så det er kol som eksempel her. Og her, det er diabetesdata for kolklyngen. Det driller mig lidt, vi hedder altså kolklyngen hos os i Kolding, hvor vi er 60 klyngemedlemmer. Men her kan man altså gå ind og se, hvor stor en andel af diabetespatienter har vi i vores praksis. Vi har den lille streg her, og det blå er det forventede, og så kan man se hele klyngen her. Og der ligger så de forskellige RKKP-indikatorer. Man kan jo gå ind og bruge de her data fra praksis, både omkring henvisningsmønstre og RKKP-data. Vi arbejder også på at få flere data automatisk tilgængeligt. Man kan jo bruge dem til at, for eksempel at gå ind i den klyngepakker eller spørgeskema motor, som Flemming han viste, og lave nogle spørgsmål i klyngen, hvis man selv har lyst til at finde på noget. Men altså, det var det her med klyngens cockpit, og så har vi klyngens data, og så har vi også klyngepakkerne herinde. Og hvis man går ind i klyngepakkerne, så ligger herinde alle, KIRPs klyngepakker, de ligger herinde, og det vil Palle lige gå lidt videre med lidt senere. Så er der denne her funktionalitet, der hedder, at man kan lave sin egen klyngepakke eller dataformular. Det var den Flemming han viste, men nu ved I ligesom, hvordan I kommer ind til den. Så det man egentlig gør, det er, en anden vigtig ting på hjemmesiden, det er, at man kan hele tiden se den streng her, hvor er man henne. Så hvis man går ind og ser Flemmings motor herinde, så ved man, at man skal gå ind på min klynge, ind i klyngekoordinator, ind i klyngepakke, og så ligger dataformularet derinde. Vi har også link til de regionale klyngepakker. Der er lavet en del klyngepakker rundt i regionerne, og der kan man så gå ind og lade sig inspirere dem og finde link til, hvordan man finder de klyngepakker, som regionerne har lavet. Så går vi lidt videre. Klyngeinspiration. Hvis man har brug for inspiration til sit klyngearbejder, så er der eksempler fra andre klynger, og der kan man se, hvordan andre klynger de har arbejdet med forskellige emner, og man kan jo kontakte klyngekoordinatoren fra den klynge, der nu har været i gang, for ligesom at lade sig inspirere af det. Så der kan man sådan gå ind og finde forskellige eksempler fra de enkelte klynger. Så har vi det her med hjælp til rollen som klyngekoordinator. Der kan man altså også gå ind og finde forskellige dokumenter herinde, altså hjælp til administration af klyngen. Hvis man nu har brug for at finde ud af, hvordan reglerne er, så ligger der altså tonsvis af dokumenter herinde. Der er også en håndbog som klyngekoordinator, som man med fordel kan læse, hvis man er ny som klyngekoordinator, eller man eventuelt kan give som overlevering til den nye klyngekoordinator, hvis der er noget, der er et skift. Og så er der noget omkring juridiske forhold her, som man også kan gå ind og kigge på. Endelig så har vi noget omkring de virtuelle klyngemøder. Og det her det er sådan helt spritnyt, men altså i sidste uge blev jo det her forsamlingsforbud ændret fra 50 til 10 personer. Og mange klyngekoordinatorer og bestyrelsesmedlemmer har spurgt, hvad betyder det for os? Kan vi reelt holde fysiske klyngemøder lige nu? Der blev også spurgt på chatten her, og det var faktisk også noget af det i det grupperum, jeg var en del af, der blev talt om. Det mest udfordrende er, hvad gør vi med de virtuelle klyngemøder? Vi kan jo se i dag, bare med eksempel fra i dag, det er nødt til at være enkelt, og det er nødt til at være et eller andet, som vi kan se os selv i. Derfor så har vi i KIRP faktisk lavet et punkt her, så hvis man går ind under punktet, under klyngekoordinator, og så det, der hedder virtuelle klyngemøder, så har vi her lagt
dokumenter og vejledning til, hvordan kan man lave et virtuelt klyngemøde. For det første, så har I adgang her til det samme dokument, som det I har fået, også både på mail og i handout, i forhold til, hvordan man i de forskellige regioner kan få hjælp til at lave de her online møder. Så har vi også en vejledning til, hvordan man kan bruge Zoom og Teams, og specielt det her med grupperummet er nok noget af det, der er vigtigt for at kunne facilitere et klyngemøde, så det giver bedst mulig mening. En ting mere kan man nævne, og det er, at de klyngepakker, vi har i KIRP, dem laver vi om til virtuelle klyngepakker. Altså det vil sige, at vi vil gerne lave forarbejde for jer. Vi vil faktisk gerne lave det, så det bliver mest muligt plug and play for jer, når I skal rundt i klyngepakkerne. Og som sagt, klyngepakkerne finder herinde i KIRPs klyngepakker. Og der er altså forskellige eksempler. Brug nu den her hjemmeside kirp.dk. Den er lavet til jer og til din klynge. Og det der med vin, det er så ikke rigtigt, men det vælger I selv. Ja. Noget andet jeg vil sige, og det var bare lige som supplement til det Palle han siger, kontakt os i KIRP, hvis I har brug for hjælp. Vi vil rigtig gerne forstyrres. Vi er der faktisk for jeres skyld. Hvis I har gode idéer eller gode eksempler, noget I godt kunne tænke, at vi tager op i KIRP eller arbejder med i KIRP, så kontakt os og fortæl om, hvad I har brug for, fordi vi vil allerhelst bruge tid på det, der giver bedst mening for jer.